Hej alle sammen og velkommen til den her video. I denne video er vi ude at køre en biltur på Roters, hvor vi blandt andet ser Linders og Roters gamle by. Men det har taget lidt tid, siden jeg uploadede part 1 til den her part 2, men det er fordi jeg manglede nogle af videoerne, men dem har jeg fundet igen. Så, nu har vi simpelthen fået vores bagage, og det er jo virkelig fedt. Nu har jeg fået alt muligt tøj og tenniskitcher og min helt nye basketball, som vi har taget med. Og vores kasketter og andre dykkerbriller. Ikke fordi at vi vil have andre dykkerbriller, dem vi har lige nu er meget bedre. Men nye strømper. Alt hvad vi har taget med, det har vi fået igen nu. Lille Felix. Ved Linders, og I kan lige se udsigten her. Og ja, det er virkelig flot, men vi kan desværre ikke komme op på den borg, I kan se derhen, fordi at det bliver for besværligt. Der var alt for meget trafik og alt sådan noget. Ja, ja, det var der. Se hvor mange mennesker der går derovre, og de der stiger. Hvor er jeg? Jeg tror ikke helt, man kan se på kameraet. Så vi har fundet det flotteste bord på hele den her restaurant. Vi har fundet en restaurant at spise i. Det ser virkelig godt ud. Jeg ved faktisk ikke, hvad restauranten hedder. Har du det? Det er ikke så dyrt. Så herude der har vi en virkelig, virkelig flot udsigt. Står det på kiosket? Ja, det er virkelig flot der sted. Vi er jo stadig ude på den der biltur. Vi står på det der andet også. Ja, du står også på engelsk, Felix. Nedenunder. Jeg har fundet noget, jeg skal herfra. Jeg tror nok, det var nummer 72. Dem. Pasta med tomatsovs og parmesan. Jeg skal have noget vanske. Jeg skal have en eller anden bil juice. Ej, det forstår jeg godt nok ikke, det her. Skal du ikke have noget at spise, far? Jamen, det er carrot boost. Ej, man kan få en grilled octopus. En Amitita café og restaurant. Amitita. Nå. Salat. Ja, det skal ikke. Jeg sidder lige og læser græssalat. Du kan tage sådan. Så nu har vi fået nogle smoothies. Det er virkelig gode. Felix han har også fået en, og min far har også fået en, og min farmor hun vil ikke have. Hun bare vand. Nej, for jeg får en i min samme. Kedelig. Felix. Hvad har du filmet? Så alle sammen, nu er vi ved Roters gamle by. Og vi er her stadig med Felix, min farmor og min far. Og ja, I kan lige se muren her. Vi skal ind bag ved muren. Det var fordi, at jeg var... Så, nu filmer jeg. Næ. Hejsa! Så er vi ved Roters gamle by. Og vi skal ind og filme os. Jeg tror ikke, hvad der sker i tingsager. Der skal vi være der.
Jeg er sikker på, at du kan finde noget til Alfred herinde. Ja, der er rigtig mange ting. Magneter. Har jeg ikke brugt ved noget? Det behøver du heller ikke. Nej, det er ikke. Nej. Der er sprit her. Der er sprit, når du går ind. Nej, du kan tage det på hånden. Så ind og kig. Det er de små hus, det er. Ja. Jeg skal bare se, hvad de koster. Der står 19 euro, tror jeg nok. Ja, der står den. Der står den nede, lille runde dernede. Hvad for et af dem? Det der. Hvad for et? Ja, jeg skal lige have mine briller. Det her. Okay. Der står 12 euro. 12 euro. Mm. 12 euro. 12 euro. 12 euro. 12 euro. 12 euro. Det har jeg. Og ja. Det der. Jeg har også 12 euro. 10 euro. Ja, men du skal også få benzin. 10 euro. Og så har jeg også. Kan blive glad. Bare med det kort. Den kommer da ikke til at få luft. Nej. Så er det det. Så er det et skid, det slår. Jeg kunne nu også spille. Nej. Du vil ikke spille. Jo, det vil jeg have, når jeg går ud. Det er når du går ind også. Det er derfor, det står der. Hej. Hej, Benu. Han siger et eller andet med hej. Hej. Han siger helt sikkert et eller andet til mig. Hej. Hej, hej. Hvor ser jeg? Hallo. Hej. Hallo. Give me a mic for you. How can I mic? On the top? It's a recording. Ah, already recording. Yeah. So you want to say anything? you are happy now? Yeah. Okay. Say hi. Hello. We have another bird inside here. Yeah. Hello. You see, he's biting everything. So later on, I will buy a nice camera like this one. No. Tak fordi I gad også med i denne her video.